Hej og velkommen til den her guidede præsentation af vores toolkit fra projektet Blue Green Biolab. Toolkittet det har fokus på, hvilken rolle kommuner kan have i at tage de første skridt, når der skal etableres et symbiosesamarbejde baseret på blå og grønne biomasser. I den her PowerPoint der giver vi et overblik over toolkittet og en smagsprøve på nogle af de erfaringer, vi har gjort os undervejs i projektet. I Blue Green Biolab-projektet der har vi haft fokus på de presserende udfordringer, der er i Østersøregionen, hvad angår at reducere tilførelsen af næringsstoffer til vandmiljøet, at begrænse udledningen af drivhusgasser og at øge selvforsyningen i Europa med fødevarer, foder og energi. Vi mener, at et samarbejde mellem akvakultur, landbrug og industri kan levere løsningerne på de her udfordringer. Ved at udvikle bioindustrielle symbioser, der er baseret på bæredygtig produktion og brug af lokale blå og grønne biomasser, så mener vi faktisk, der kan opnås fordele både med positive økosystemtjenester og med forretningsudvikling. Projektet det er medfinansieret af Interreg Baltic Sea Region. Projektets parter kommer fra 3 forskellige lande omkring Østersøen. I Danmark der er vi repræsenteret gennem Skive Kommune og Klimafonden Skive, som er en forretningsudviklingsorganisation, der er placeret i et område, der er kendetegnet af høj landbrugsproduktion. I Sverige der har vi haft Lysekil Kommune og Leva i Lysekil med. Leva er det kommunale forsyningsselskab inden for varme, vand og elektricitet. De er lokaliseret på vestkysten i Sverige, i et område, der har en lang tradition inden for maritim industri. I Letland der har vi haft Semgale Planning Region med. Det er en regional offentlig institution, der er beliggende i Jelgava. Regionen den er kendt for sine frugtbare jorder og sine landbrugsområder. Derudover så har vi haft en universitetspartner med i projektet. Det er The Latvian Institute for Aquatic Ecology, som ligger i Riga. Toolkittet vi har udviklet er en trinvis vejledning baseret på de erfaringer, som lokale og regionale myndigheder har gjort sig i løbet af projektet. Det er sket gennem en facilitering af forretningsudviklingen inden for rammerne af cirkulær økonomi i relation til de bioindustrielle symbioser. Du kan se hele toolkittet på vores projektets hjemmeside, som er linket her på sliden. Toolkittet har vi organiseret i 3 hovedtrin, der svarer til den projektstruktur, vi har fulgt i projektet. Det første trin det handler om valg af biomasser. Det andet trin handler om at involvere interessenter. Og det tredje trin handler om at arbejde med policy. Som nævnt så er det første skridt i projektet at vælge de biomasser, vi vil arbejde med i projektet. I den her sektion af værktøjet, der kan du så finde information om, hvad er det, vi har gjort, hvad er vores vigtigste læringer og anbefalinger, og du kan også finde detaljeret information om de biomasser, der er blevet valgt af partnerne. Det drejer sig om i alt 5 biomassebriefs. I forbindelse med valget af biomasser har vi samlet vores erfaringer til 4 anbefalinger. Her kunne jeg godt tænke mig at fremhæve vigtigheden af at arbejde med velkendte arter, da det øger mulighederne for at indsamle viden og perspektiver for, hvordan biomassen kan anvendes. Trin 2 i værktøjet, det handler om at involvere interessenterne. En uddybende beskrivelse af vores tilgang finder du i toolkittet under deltagerorienteret workshop design brief. Det er den overordnede. Derudover så deler vi vores vigtigste læringer og anbefalinger fra vores proces med at involvere interessenterne i projektet. Grundlaget for den læring kan du finde i mere detaljeret form i design og erfaringer fra workshop i Skive. Er du nysgerrig på erfaringerne fra Sverige og Letland, så finder du informationerne i vores engelske version af toolkittet. Og toolkittet igen finder du, linket til det finder du på vores sidste side. Fra trin 2 har vi 7 vigtige læringer og anbefalinger. Det gælder blandt andet beslutningen om, hvem der skal inviteres, når man starter en dialog om bioindustrielle symbioser.
Det er tydeligt at se, at vi havde forskellige tilgange, men det er fordi, de afspejler de forskellige lokale forhold. I Skive er der for eksempel en relativt stor modstand i offentligheden mod at udvide antallet og størrelsen af muslingefarme. Derfor er det vigtigt for os her i Skive at have åbne invitationer og en stor gennemsigtighed i tilgangen for at etablere den nødvendige tillid. I værktøjets tredje trin findes der information om arbejdet med policy. Det vil sige, hvilke skridt kan der tages for at forbedre policies, så der er en bedre støtte til at etablere de bioindustrielle symbioser. Vores tværnationale læring den finder du i toolkittet under udvikling af politikker for miljø og praksis, viden og tilgange. Grundlaget for vores læring og anbefaling, den kan du læse mere om i policybriefene fra hvert land i det engelske toolkit. I dette trin der har vi 4 centrale læringer og anbefalinger. Her vil jeg blot nævne en central læring for vores tværnationale dialog, nemlig at vi på trods af forskellige udgangspunkter i vores arbejde med symbioserne oplever de samme udfordringer. Det gælder især udfordringen med at balancere og bygge bro mellem det hurtige tempo, der typisk er for innovationsprocesser, med de ofte mindre smidige beslutningssystemer i de lokale offentlige myndigheder. Det paradoks er vigtigt at være opmærksom på for offentlige myndigheder. En måde at komme omkring det på, er at være opmærksom på, hvordan man kommunikerer og organiserer interessenters engagement, for at kunne håndtere forventning og støtte til fortsat involvering bedst muligt. Vi har også lavet ekstra materiale i projektet. Det har Leva i Lysekil og The Latvian Institute for Aquatic Ecology produceret. Det findes i den engelsksprogede toolkit og handler om 2 områder. Det ekstra materiale Leva i Lysekil har lavet, det giver inspiration til kommunale spildevandsanlæg. Her kommer de ind på de forhold og overvejelser, der kan opstå, når man adresserer forskellige vandbehov hos deltagerne i en ny industriel symbiosepark. De behov de vil afhænge af de involverede biomasser og de produkter, der skal laves. Ekstra materialet fra The Latvian Institute of Aquatic Ecology går mere i dybden med nogle af de biomasser, der er omtalt i det første trin af toolkittet. Her finder du relevante data og information, der desværre ikke bliver plads til i de korte brief om biomasser. Vi håber, at de her ekstra materialer vil give ekstra værdi til dig som læser af toolkittet. Du kan finde mere information om projektet Blue Green Biolab på vores hjemmeside hos Interact BSR eller på hver af parternes hjemmesider, og der kan du også finde forskellige sprogversioner. Vi ønsker dig en rigtig god fornøjelse med læsningen. Tak.